Vi oplever en stor forandring i vores virksomhed. Fra at vi har haft et meget stort fokus på vores services og vores produkter, til i langt højere grad at skulle fokusere på vores kunder. Vores kunder lever af at drive en forretning, hvor det er deres kernekompetencer og kerneydelser, de skal have fokus på. Vi lever af at drive en forretning, hvor vi skal være de bedste til at støtte op omkring kundens kerneforretning og drive de ting, som kunden ikke til daglig skal have sit fokus på. Det stiller nogle store krav til os som virksomhed. Vi skal være innovative, vi skal have hastighed i de løsninger, vi præsenterer for vores kunder, og vi skal i det hele taget bidrage til, at kunden får en enklere hverdag og et lettere liv, så han kan fokusere på sin kerneforretning. Det, at vi som virksomhed er i en proces, hvor vi bevæger os fra at være serviceleverandører til at være serviceudviklere, jamen det stiller nogle helt nye krav til vores organisation og ikke mindst til vores ledere. Vores ledere skal have nogle helt nye kompetencer. De skal ikke længere være operatører, der er ude hos kunden, men de skal i virkeligheden være medarbejdere og ledere, der stimulerer vores kunder. De skal være med til at lære vores kunde, hvordan kan jeg få en endnu bedre virksomhed som kunde hos ISS. Men det betyder også, at vores ledere skal have nogle nye kompetencer. Og hvis vores ledere skal forandre sig i den proces, så stiller det nogle endnu større krav til vores HR-organisation om, at den skal kunne klæde vores ledere på til det. HR står for en stor forandring. Der vil stadigvæk være behov for høj faglighed og professionelle HR-ledere og medarbejdere. Men der vil også være behov for en ny generation af HR-ledere og medarbejdere, som har nogle stærke personlige kompetencer. Det kan være kompetencer som gennemslagskraft, personligt lederskab, kreativitet, evnen til at se muligheder. Og jeg tror, at hvis vi skal bibringe vores HR-organisation og vores ledere disse kompetencer, så kræver det nogle helt nye læringsformer. Vi skal i meget højere grad begynde at lære med hjertet. Det skal vi, fordi det skaber en adfærdsændring, og det er det, der skaber en ændret adfærd ude hos vores kunder. Det stiller krav om nogle mere involverende læringsprocesser. Læringsprocesser, der kan udfordre og udvikle vores holdninger og adfærd. Sagt på en anden måde, så skal vi blive specialister i at se og mærke og høre vores kunders behov, sådan så vi kan blive en endnu mere unik virksomhed i det at skabe værdi for vores kunder.